Velkommen til Ørsted Lastvognscenter. Vi er et alsidigt lastvognsværksted. Vi er en del af Bosch BCV i samarbejdet. Vi udfører opgaver på EBS, ABS og ECAS-anlæg. Vi er uddannet fagligt højt inden for Wapco og Knorr og er også servicepartner for dem. Vi laver 2 års fraskudkontrol, syner din bil, når den skal til syn, og laver service på den. Vi udfører opgaver på lastbiler, busser, varebiler og påhængskøretøjer. Vi kan det, der skal til, for at din bil kommer igennem hverdagen. Så hvis du har problemer, så kom til Ørsted Lastvognscenter.